to. Maja, kan du fortælle, hvad er det, du står med der? Jeg står med et grisehjerte, hvor at man kan se kranen over den store, og det her blod kommer ind og ud. Line Kastorp med Kok, I holder science stand-up her i dag. Fortæl lidt om, hvad det er for et arrangement? Jamen altså, det er, først og fremmest er det et forsøg på at gøre naturvidenskab spændende og gøre det interessant for dem, der også har lysten og viljen til at lære noget lidt mere om naturfag i det hele taget. Og så er der også et forsøg på at skabe en bro mellem vores oplandsskoler og parkvejsskole her. Fordi vi ved jo også, at der er mange af de her elever, der kommer herind og skal være efter sommerferien, når de bliver 7. klasser. Og så et forsøg på at skabe noget bro. Ideen er, at de skal faktisk hjem og lave nogle af de her forsøg hjemme på deres egne klasser og ligesom være en slags naturfagsambassadører.